Hvordan går det? Livet er ikke godt, så du skal tie stille. Ellers så dræber jeg dig smertefuldt. Ej, hold nu op. Det mener du jo ikke. Helt ærligt, Gro. Jo, altså... jeg mener det. Nå, du må have en god dag, indtil jeg dræber dig. Vi ses. Jo, tak. God dag, Gro. Endelig lidt fred og ro. Hvad nu det? Jeg magter det ikke. Hallo? Er nogen hjemme? Nej, jeg kan ikke lide børn. Smut. Det gør ikke noget. De vil bare sælge småkager. Usle små børn. Sofie. Smut. Hej, surmand. Endelig fri. Nej, hvor er rottehunden? Nej. Min muffin. Slipper. Fy dumme rottehund. Hej med dig. Hør efter. Jeg har noget meget vigtigt. Jeg vil fortælle dig. Jeg tror, jeg stopper. Det er kedeligt at arbejde for dig. Jeg kan ikke lide dig. Hvad mener du? Du er grim og irriterende. Dine små minions er også irriterende. Jeg kan ikke lide at være her. Du er fyret! Flyt dig! Kom nu. Kevin, lad være med at slå Bob. Kom så, minions! Vi skal til samling! Afsted, mand! Afsted!